So. Uh-oh. Velkommen. Og lille snack. Og udsigt. Jeg skal hjælpe. Det skal jeg åbenbart. Så ringer vi efter butleren. Er du butleren? Der var den. Det var jeg åbenbart. Og Ushuaia. Og så er det den vej. Fuld fart frem. Fuld fart. Ja, det går. Det går lige. Jeg har ikke set badeværelse endnu. Okay. Wow. Det er ikke lige til at overkomme.